Hej Peter, det er Carsten. Hvor bliver du af? Nej, de er, kampen er startet. Det er 18.30, står der også indkaldelsen. Assistentens assistent. Nej. Jamen skynd dig ned. De er nede på banen 9A. Altså den bagerste bane der. Jens, hvor er tøjet hen? Ah, det er søn, Højby! Ja. Ja, det er godt spillet, det der, Peter. Ja, det er sønt i det. Bare kom igen. Ah, kom igen. Give you freedom, give you fire. Nu passer jeg på returløbet, Krøn. Så tag turen. Ah, det er sød, Jens. Kom igen. Godt, kom ud, Tu. Ja, det kan du også gøre. Kom igen, RP. Kom igen. Ja. Og så er der videre klar til posten. Kom til, Søren. Ja! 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 Kom til, Søren. Ja!